What time is it?
vacation, vacation. And the party never has to stop. We got things to do. We'll see you soon. And we're really gonna miss you all. Goodbye to you and you and you and you. Bye-bye until next fall. Everybody ready, going crazy, yeah, we're out. Come on and let me hear you sing it now, right now. What time is it? Summer time. It's our vacation. Crazy in the whole damn gym. The camera, the crumbs, standing tall. Candy with the ride.
remember syrup, salad, chicken, crime allowances. But not for me, but with some counterfeits. But now I'm counting this. Parmesan with my accountant. Look to back, I'm counting this. You say with my boobay, tastes like too late for the analyst. Girl, I can buy your wedding, girl, with my face stuff. Ooh, that pussy good, won't you say that on my taste blood? I can't wait to pay you, won't you let me do the extras? Pull up on your block and break it down, you playing total trust. AM to the PM, PM to the AM phone. Piss out your per diem, you just gotta hate them phone. If I quit your BM, I still rock Mercedes phone. If I quit this season, I still keep the greatest phone. My left stroke just went viral. Right stroke, pull a baby in a spiral. Soprano C, we like to keep it on the high note. It's levels to it, you and I know. Bitch, be humble, hold up, bitch, sit down. Yeah.
running back. Curse you all, no check. Drink you water, spell it, I'll get your back. Boss, can I put that on my main back? 400,000, bitch, you what you say? Get your bounce, I'm a boss. Get your bounce, I'm a boss. I just shot, oh, I cut the curve. Oh, yeah, bitch, it's going down. Get in the can with my motherfucking crack. Get your bounce, I'm a boss. Get your bounce, I'm a boss. Get your bounce, I'm a boss. Get your bounce, I'm a boss.
Thank you.
teoridelen også. Det kunne faktisk være meget fedt at have det. Hvad det er? Til at starte med det her tema i Hundredsrådet, kultur og fællesskab. Hvordan synes du, det afspejler sig i jeres
eksamen her? Det er en dag i en skole, hvor vi starter. Det er, eller det er sådan lidt sommerferie starten, ikke? Sådan, ja. På sommerferie. Men man kan se sådan, hvordan vi så hjælper hinanden og sådan glæder mod hinanden skruer og sådan noget. Altså sådan, der er ikke sådan no hard feelings, hvis der ikke er nogen, der skruer og sådan noget. Nej, det er bare det. Men jeg tænker også, at andet i dansen, det her med for ferie, også det her med, hvor I har noget med dreng og pige, der synes jeg også, man kan sige, det er noget med det her kultur, ikke? Altså skoledag, jeg ved ikke, hvor... Okay, ja, det er også svært i helt røde hovedet. Altså, for det er rigtig, rigtig. Så er det sådan, at det for eksempel, vi har lavet det sådan, så det er lige op til sommerferie. Så den første sang er faktisk, nu er det sommerferie. Og så det her basketball, det er sådan en basketball-camp-agtig noget, som, man tager til, som man kan tage til i sommerferien. Ja. Ja, så det er ligesom der. Så dansen er sådan en eller anden sommerferie-sejrsdag. Ja, altså bare sådan en glæde, der kommer ud der. Og den første, det jeg kunne godt tænke mig ved, den der dans, I har, hvor I bytter plads. Der kunne jeg godt tænke mig at få noget Laban ind der, noget bedst. Vil I lige prøve at forklare hans Laban? Hvem var Laban var? Kan I huske det? Så var ikke. Han kan jo godt blive det der forventet også. Ja, Grundbarvejs. Ja, lige præcis. Og han så virkelig fra den der fest, at de var sådan med i alle danser sådan. Ja. Altså det er sådan en anden måde, hvis du skal lave dans på, sådan følge den. Og det er så body, det er board, shape og space. Ja, okay. Hvad betyder body? Det er kroppen. Hvad kunne det være for eksempel bare lige? Hvad nummer vi bruger? Ja. Kropstil, man bruger. Ja. Fedt. Hvad med effort? Det kan være sådan forskellige måder. Det kan være sådan, hvor meget man kan lide, sådan om det er hurtigt eller langsomt bevægelser. Ja. Eller kraftigt eller noget. Ja. Ja, lige præcis. Og så har vi shape. Så det er formerne, hvad vi prøver med vores krop at for, sådan forestille, for at forme forskellige ting og vise noget med kroppen. Ja, sådan hvis man stiller sig op. Sådan, hvis man stiller sig op i en cirkel eller stiller sig op i en firkant, sådan hvordan man sådan kan altså, det er også en gruppe? Ja, den forskellige figurer som gruppe, men også som sådan individuelle personer. Altså forskellige, forskellige konstellationer i forhold til, hvor man er, ja. Og hvad så med space? Hvor man er, hvor der er det personlige rum og det generelle rum. Så det personlige rum, det er sådan, hvis du bliver stående på det samme sted, ikke? Og så kan du gå ud, men du har den ene fod det samme sted. Ja. Og så er det generelle, der løber du rundt. Ja. Og det havde I tænkt meget tydeligt ind i alle jeres danser, kunne jeg sige. Specielt den der var en, hvor I byttede plads. Ja. Og det er jo meget tydeligt også, fordi I har forskellige farver på og sådan noget. Så, hvorfor det? Hvorfor vi har forskellige farver? Nej, hvorfor I byttede plads? Jo, fordi så er det for at skabe noget mere til det. Og det skaber sådan en virkelig. Ja. Det var meget godt, Stifu. Jeg kunne tænke lige på at starte lidt på, hvad det hedder generelt. Jeg tror ikke, at jeg godt det. Hvorfor er det vigtigt det her med at varme op? I varme op med dans, det er også en skide god måde, både at få noget puls på og noget... Og løb. Og løb lige præcis af, og I får sådan en masse ting. Hvorfor er det vigtigt at varme op? Nej, kom. Hvis nu man ikke varmer op, så er der sådan en større chance for, at man kan få skader, f.eks. en flybespænding. Ja. Ja, det er hvis musklerne ikke sådan er varme ordentligt op. Og så hvis nu man laver en sprint, eller man sparker til en bold hurtigt, så kan det så fiberne ind i musklen, så sprækker det sig over, fordi de ikke har været varmet op til, hvis man laver den her hurtige bevægelse. Og det er derfor, man så varmer op, for at musklerne ligesom kan blive klar til, at man ligesom ud er klar sådan til at arbejde. Ja, til arbejde, ja. Ja, lige præcis. Til jeres basket, hvad er især vigtigt? Hvilke muskler er vigtige at varme op til dem? Nå, hvad er nu, der bliver sikkert? Det er vigtigt, at vi strækker ud til sidst, så får vi ligesom lige strukket muskler, så vi ikke får en skade sådan senere hen. Så det kan være, du siger, det gør ikke ondt nu, men så gør det ondt sådan om en uges tid. Ja, det er i morgen. Ja, i morgen. Vi er alle sammen døde. Opvarmning til basketball, I laver noget løb og... Ja, der er det jo særligt vigtigt at få gang i armene og lede lidt op i armene. Ja, hvad for nogle muskler i armene? Det er meget... Biceps og triceps. Ja, men jeg tænker også, når vi kaster, så har vi også en led, vi breder meget i. Skulderne, det er præcis. Ja. Hvor er det noget med led her? Kan I huske, hvad har vi egentlig i led? Hvorfor er det vigtigt? Hvad er det egentlig i led af? Hvad er det, der sker i led her? Her er det. Hvad siger du? Ja, et eller andet sted. Der mødes en eller anden sted. Lige præcis. Hvordan hænger knogler det sammen? Er det sådan lidt lim, eller? Der er ikke sådan noget væske, eller der er sådan noget væske, eller der er helt klart en væske, den også.
Men hvordan tror jeg sådan, det sidder sammen, kan man sige? Vi mødes i ledet knogle, den der... Kan I huske, at det er det, der er godt at bøje, det der også, som han er blevet opereret i knæet for. Ja, det ja, har du misket, der er også herinde, de der ting, der sidder her i siden. Ledbånd, ja. Ja, det er præcis som... Ja, okay, det er også en vores ledbånd, løsler alle de der ting, det er rigtigt. Ja. Så noget opvarmning, og så også få lidt puls på. Hvorfor er det også vigtigt at få lidt puls på? Altså, i løbet af rundt for... Okay, for blodet rundt i kroppen, hvorfor er det vigtigt at få blodet rundt i kroppen? Sådan at vi får ild til muskelkroppen. Ja, det er rigtigt. Kan I huske sådan noget med, nu er lidt over sådan noget anaerob og aerob? Ja, det er sådan noget ild, der er uden. Ja, okay. Hvad er uden? Hvordan kan arbejde uden? Hvad sker der så? Altså, så kører det så på ildsyge. Så kan man så træne det, og jo mere sådan, altså jo mere man træner, så jo mere kan man sådan lagt ud. Ja. Så bliver man sådan yder maksimalt. Det er nok kroppen, vi ligesom bruger det her energi, det energi, vi allerede har i kroppen, når du prøver at lægge den op og bruge inden for til at optage det. Ja. Hvornår kommer vi ud som mennesker? Hvornår tror I cirka, hvor meget skal vi op på vores makspuls? Hvor vi begynder at ikke rigtig komme med? Det er langt op. Langt op. Hvor nogen mennesker? Ja, okay. Hvad kan, hvad kan man få det ved? Man laver stærk styrketræning, eller man sådan laver spændende. Ja. Er det ofte statisk? Eller statisk eller dynamisk? Er det rigtigt med løb, så hvis du putter op en bakke, det er dynamisk? Kan man også få det med statisk muskeltræning? Ja, så plank. Ja, så begynder at lave en helt løb. Plank er nederen. Eller har I mere til? Ja, jeg vil egentlig godt vide, hvorfor I var, hvad vi varmer op, når vi skal bruge det til basket for eksempel. Hvad er det, der er vigtigt at varme op med forskellige muskler der? Har vi lige sagt det? Nej, ikke om hardplan. Ja, om basket. Undskyld. Ja. Hvad vil I varme op? Er der andre ting end bare musklerne, man forbereder ved opvarmning? Nå ja, hvad er det også vigtigt, inden du skal spille en fodboldkamp eller iskab, hvad er det også, man går et eller andet sted? Mental. Eller? Mental. Ja. Lige præcis, hvorfor er det også vigtigt? Specielt når man skal til kamp, fordi man vil gerne vinde, ikke også? Så skal man sige, at man er klar i forberedelse. Ja. Så det er mentalt træning. Hvordan kan man træne sig selv mentalt? Gå og gøre sig sådan det klar i løbet af dagen, sådan hver set. Altså, sådan f.eks. i dag, så valgte jeg at spise en ordentlig morgenmad, og sådan for hvis vi skulle en gang i enden, ikke? Så sådan, ligesom gør sig klar sådan i små skridt i løbet af dagen, og så ikke sådan tænke alt for meget på det, fordi så bliver man bare nervøs. Ja, det mentale, det er sådan meget personligt. Der er nogle ting, der virker for nogen, og så er der nogle ting, der virker for mig. Lige præcis. Personligt så kan jeg selv være lidt en indkamp, så hører musik bare i min egen verden. Ja. Jeg mig selv lidt ind, fordi det føler jeg, så føler jeg præstet. Det ser man også mange til det, ja. Og så går de altid ind på staten. Men det er der mange, det er der nogen, der ikke kan lide. De kan godt lide, at man skal være sådan social og få snakket og sådan. Ja. Det er alle ja. Ja. Det er meget forskelligt fra person til person. Men når man så lige inden kampstart, så har man sådan noget, hvor man lige skal have det sidste op. Der er jo smidt hørebøfferne. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at høre lidt om jeres basketforløb. Vil I prøve at sætte et ord på jeres opbygning i dag? Vi startede med at lave en klassisk. Ja. Drible lidt frem og tilbage. Og så holdt I længere tid, fordi I ventede på, at de skulle fjerne bordet. Men det er derfor, jeg tænkte, at det var sjovt faktisk. Men det var faktisk godt tænkt at holde den kørende i stedet for og så og lave lidt... hvad kalder man så noget som de her dribleøvelser, de her afløb? Hvad kalder man sådan en slags træning? Hvad er det for noget? Er det, hvad øver man der? Lige præcis, ja. Det er sådan en grund til, at tekniske færdigheder. Vi kan stille over, hvad hvis vi begynder at lave nogle andre ting, hvad er det sådan nogle løber rundt? Du kan blive sådan noget, der er afløring, så kan du gå og lave nogle sådan en væv, hvor man laver, man dribler ned, og så laver man så et layup, som er en af de nemmeste måder at score på i basket. Ja, layup. Og så er ligesom dem, der står på den anden side, de skal så tage en rebound på bolden. Ja. Og så spiller man så, så man får, man blander nogle af elementer, man lige har øvet. Og så blander man dem også der med i en ny øvelse. Vi gør det, så man tager det teknisk færdighed, og så bygger man lidt op videre på. Hvad kalder vi så nogle øvelser, dem der også? Det er også flere måder, som det spiller frem og tilbage op, og hvad kalder vi de øvelser, som i fodbold nogle gange, når man spiller med? Spiller ud til siden, så ind over mål igen, spejler på nogle øvelser. Lige præcis. Ja. Det var rigtig fint. Og I laver også en rigtig fin en her, lader I mærke til spejlet. Hvorfor gør I det? Er det bare for sjov? For at vise forsvaret. Ja. Så laver først den der, så tog den videre og laver nogle løb med sig. Det er det, ja, og så stod der med kampen og kom ind. Det var rigtig godt. Altså, jeg har faktisk ikke så meget, men jeg har bare lige et
Og det er mere om det der tematiske der, hvis du har noget mere til det, lidt mere... Jamen det er det der, hvordan, og det er sådan generelt for mig, hvad jeg synes det er interessant, hvordan I, man idræt er med til at opbygge fællesskaber. Altså mere end bare lige det der, hvad er det, der sker? Altså, man får lyst til at gå, når man har de her sådan venskaber. Det gør jo, at man har lyst til at komme i gang med tit, så måske mange synes måske inklusion er sådan, det fedeste i verden. Men det gør også, at man har nogle venner, som henne, hvis man går til fodbold, så går man jo hen, og man glæder sig til det, og ja, man er bare mere engageret i det. Og hvad hvis man ikke går til holdsport? Hvad når I er nede og styrketræner så? Så er det også et fællesskab. At man vil gerne have en ligesom at være sammen med, fordi at det gør bare noget, at man har en at dele det, man ligesom laver. Men også når man opnår nogle mål personligt, f.eks. en cykeltræning, man kommer op og bænker ens maks, så er det fedt, at der lige er en til at, ligesom at kunne sige, det er godt, det der er. De giver en sådan en ros for det, fordi det betyder meget. For mig personligt betyder det også, at jeg kommer afsted, hvis jeg ved, hvor jeg er. Ja, altså. Jeg kommer afsted. Så skriver det for eksempel. Lige nok, så sidder man og tænker, ja. Så kommer der også en lykkelig efter alligevel, ikke? Ja, det var bare snak også. Jeg kan faktisk spørge om noget. Under kampen, der står man lige pludselig op og laver en ny regel, at man ikke kan få dribbel med det. Hvorfor det? Det valgte vi at gøre sådan, for at få en ny dynamik ind i spillet, men også for, at man skal tænke anderledes. Ja. Fordi hvis man ikke må drible med bolden eller tage nogle skridt, så bliver man ligesom nødt til at ændre ens, hvordan man kigger på spillet. Ja. Sådan, så spiller man også meget mere rundt, så hvis man måske ikke lige har Jonas til at spille, så er man sådan lidt tvunget til at spille pigerne på den måde. Hvad var det for en, når vi tager en spiljule? Hvad var det så for en af de her seks parametre, som vi gælder andre lidt på? Det er lidt omkring reglerne, ja. Hvis vi nu skulle prøve at lege med de andre, hvis vi skulle prøve at kigge lidt på den der mål, kunne man lave noget i barsk der, måske prøve at gå ind og ændre lidt der? At man kunne lave nogle flere mål på, man kunne sætte nogle flere mål på banen. Ja, det kunne man. Har vi også mål? Ja, hvis man måske når man scorer, så det der last man standing, så forlader man så banen. Ja, lige præcis. Så til sidst handler det om, holdet ikke er der med. Ja. Ja. Lige præcis. Hvad så, hvis man gælder at kigge på noget med deltagerne? Kunne man gøre noget der? Nu nævnte du selv noget med pigerne før. Ja, du hedder også Pille Olsen. Stemme, mand! Nej! Hvis vi nu prøver at lege lidt med deltagerne, og måske prøver at kigge lidt på kønsroller, kunne man gå ind og lidt lave den der, måske, som vi prøver at blive spillet? Ja, det kunne være sådan pigerne, eller der er ekstra pigerne, hvis pigerne er nogle skruer. For eksempel, ja. Sådan de julebold. Ja. Ja. Eller lidt, måske, noget andet med pigerne, måske. Eller hvad var det, du sagde? Sagde du, at du var score? Der var ekstra score. Der var ekstra score, ja. Så skal man bare være pigerne mod drenge, for at se, hvordan det ligesom ville være. Det kunne man også have. Og ligesom se, hvordan det ville ændre. Ja. Ja, vi er meget stiv. Ja, det er fint. Ja. Ja. Ved du hvad, vi går ind og snakker sammen. Tak for det. Så får vi lige vand, og vi får lidt mere luft. Jeg tror aldrig, at jeg